Men i stedet for, så noget andet vi gerne må. Og vi har valgt at tage jer på en lille tidsrejse, slægtsforskningsrejse, kunne vi kalde det her i byen, fordi der er en slægt, der fylder utrolig meget. The Rygaards. Som I kan se, så har vi 20 stjålet et kort over byen, så man kan se familiens omfangsrige placeringer. Min yndige ældre assistent, han vil føre tråden og trække i trådene. Og nu skal I hænge på, for det bliver pudret det her. Jeg kan lige så godt sige, vi tager kun herboende, og så et par afstikker. Så hvis der er nogen, der føler sig overset, så beklager vi. Men følg med. Der var engang et par, der hed Hans og Signe Rygaard. Hans og Signe fik mange børn. Som sagt, vi tager kun herboende. De fik blandt andet Karl. Karl er gift med Jette. De fik Hans. De sagde nok fedt sig med navn i den familie. Og ja, og Maiken. Hans og Signe, de fik også ham, vi alle sammen kender, Ole Rygaard. Og hende, som alle i hvert fald bankørerne kender, Birte. Birte har herboende Mogens. Yes. Hans og Signe fik også Kaj. Hans og Signe, ja. Ikke at forveksle med Hans og Grete. Kaj fik Sune. Og vi bemærker igen, vi tager herboende. De fik også Sandra. Hans og Signe fik også Jørgen. Jørgen fik Lotte. Lotte, hun tænkte, det her, det går ikke mere. Vi er nødt til at sprede sæd og blodet lidt. Så hun tog helt til Lankastrup og fandt Kurt. Men Kurt, han turde da ikke være hernede alene. Så han hentede John. I Lankastrup. Ej. John. Jo, rigtigt. Undskyld, John. Ja, det er ikke mig. John og Kurt, de turde ikke være her alene, så de hentede mor og far. Og nu går vi så tilbage til Hans og Signe. Fordi de fik jo også Anna. Anna. Boden Anna. Skal du have et nummer? Anna fik Jan. Og nu ved jeg godt, at vi er så herboende, men vi kan ikke komme udenom Marianne, selvom hun er immigreret til Assentoft. Vi er slet ikke færdige. Men lige nu er vi færdige med de herboende, trods alt. Nu skal vi over på din plads. Ja. Og det er fordi Hans, gammel Hans, han havde en bror, der hed Arne. Arne har jo gift med Asta, og hende hun havde med nogle gode jordbær. Jeg behøver jordbærne nede på Asta. Ja, tak. Asta og Arne, de fik 2 kendte drenge.
Vi siger Leo. Vi er nødt til at tage ham med. Han er emigreret til Drastrup. Op ved siden af Reba 1000 bor han. Ej, det behøver vi. Men det fik også Leif, som bor i barndomshjemmet. Yes, kan I følge med? Ja, det er godt. Og ved I hvad? Leif og Leo, jeg kan også. Det er godt. Skal jeg finde et isapparat? Leif og Leo, de er jo fætter til Sally Lis Albæk. Ja, hvem troede du det? Lis? Lis, hun er mor til Lars. Som er far til Chris og Lærke. Lis, hun er også mor til Anita. Hun er emigreret til Haslund. Der går ingen busser, kan I godt fornemme. Men hvordan kan de være fætre og kusiner? Jeg forstår det ikke. Jo, det er fordi Arne Rygaard, Hanses bror. Yes, tak. Han var gift med Karen. Nej, det passer jo ikke. Nej, nu har jeg lavet noget helt forkert. Nej, ikke Arne. Rul tilbage. Nej, det var Hans Rygaards kone Signe. Hun var søster til Lises mor Karen. Ja, og Karen boede nede i nummer 25 dernede. Jeg tror det næppe, men det er faktisk skrevet ned. Blod og sæd blandt ind mellem hinanden. Vi må sprede os mere, tænkte de. Så de begyndte at inclinere sig med en anden relativt stor familie i byen, The Nielsens. Det var Svend og Vita, nede ved fjorden. Svend og Vita havde Lise. Ja, Lise, hun giftede sig med Kai Rygaard. Og det kan I jo godt huske, hvad Kai han fik. Sune og Sandra. Nede på The Nielsens residence, der bor jo stadig Frank. Som er gift med Rikke. De har Tobias og Ajo. The Nielsens, de har også John og på Skovstien. Ja, tak. Ja, og Finn, som boede lige herhen, som hvor Dorit stadig bor. Nu tror I, at vi har digtet alt det her. Det er løgn. Det har vi ikke. Vi har fået al info af byens all-father, godfather, Carsten Sivsko. Og hvad I tror, når jeg siger? Han er ikke i familie med en eneste af dem. Han er fætter til Erik Blok, men den slægtsroman, den må vi tage i et andet afsnit. Ja, tak. Der vil vi faktisk bare sige, lad være med at sige, hold kæft, men så snakker jeg lige med ham der. Ja, det er nok min fætters kusines mors bror, så og vi lover fortsættelse følger. Husk postkassen til ventespil, det er der mange, der vil glæde sig til. Det kunne man ikke. Jeg vidste udmærket godt, jeg ikke var med her.
Vi har ikke rigtig mere, vi er tømt for energi. Det er slut, nu venter vi der på i klapper. Rejs jer op og lad os fylde af pausen, stemte fri. Den kampen kan vi alle sammen lide. Vi er voksne, og vi synes, vi er sjov. Det er muligt, det er løgn, bare I er med på støj. Vi lå kæmpningerne springe ind, det er jo sådan det er. Det er byen, den der stedet kun til jer. Vi har ikke rigtig mere, vi er tømt for energi. Det er slut, nu venter vi der på i klapper. Rejs jer op og lad os fylde af pausen, slippe fri. Den klappen kan vi alle sammen lide. Nu skal vi alle danse til den 18. sidste løs. Bare lige en godt med gas, og i bar er der plads. Vi vil glæde os i, vi skal blive fra nu til næste år. Vi håber, at revyen den består. Vi har ikke rigtig mere, vi er tømt for energi. Det er slut, nu venter vi der på i klapper. Rejs jer op og lad os fylde af der pausen, slippe fri. Den kaffe kan vi alle sammen lide. Så sidder vi her til fest igen. Skål! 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 Ja! Det var en bamsefest, det er så dårligt. Nej, det er fandme dårligt. De var lidt med musikken, kan man sige. Men initiativet, det var godt. Ja, det var det. Det var ikke så ikke, hvor bamse selv kom. Ja, det havde været godt. Det havde været lidt stødt ud. Ikke? Ja, det havde lidt underligt. Sådan er det jo. Hvem er det til næste? Bravo! Nu vil du danse med mig! Show her, så I kan godt lige begynde at finde bønderne frem, ikke op? Så I kommer til... Men det ved jeg sgu ikke. Jeg ved sgu ikke, når hun klar. Hvad kan det vente? Øl. Så har jeg rundt. Så er vi bare med det. Nå, vi kommer til. Så er jeg ikke sikker på, at jeg er jeg har fået jo. Det er godt. Kom her, mor. Prøv lige nu, kan du flere, man. Det ser godt ud. Så skal vi have nogle
der får hver fjerde løg. Hvad er det? Det er i tur, så. Nå. Stille! Så trækker vi lige nogle numre her. Ja, det er ordentligt. Vi starter med en grøn nummer 69. Det var lige fra H. Den er rød 74. Det har jeg. Jeg har vundet. Så er der øl. Så du så ikke lige hen, vi skal væk. Ej, det er ikke den henter du selv op i baren. Ja, hvad sagde du, det var for et nummer? Det er grønt nummer 69. Du sagde rød. Men grøn 69, så bliver det så mig. Du henter Der er selv. 2, der har vundet på det samme år. Nej, så er det ikke lade sig gøre. Det kan ikke lade sig gøre. Ryster, kurs. Og den næste, det bliver blå, kan jeg se. Blå. Blå nummer 28. Det var virkelig 49. Du får en rød 49. Hey, det her. Ja, og igen. Jamen, det er jo fordi, du ikke måtte nok. Jeg kunne nok den gang med rød. Godt, hold kæft, det er grund. Det er godt, det går galt. Peter! Kan du ikke lige komme ind og hjælpe mig med at magte sat ikke det her? Og det kan man ikke det her. Under nattfronten, det er ikke til at forstå, hvad du siger. Så siger jeg bare, at vi trækker lige den sidste gevind. Ja. Og den er grøn nummer 96. Hvad kan vi vinde? Hvad kan vi vinde? 68, den er her. Der er 96. Hold nu kæft. Det er det. Så længe jeg er formand, så magter jeg simpelthen ikke det her banko. Jeg har jo magten i det. Det er slut med at spille banko til det bamseshow. Og det var det bare ikke. Det var præcis sådan, at det foregik. Og det var lige mere har jeg lært, når jeg... Nej, det kørte det der. Nej, men jeg var det mindst. Det ved jeg ikke. Men det var sådan. De 30 det er svært at unge højere. Vi mangler en på scenen, det er Henrik den Falske, som alle herude ved, ikke falsk. Han er desværre i Berlin, men han har været med, og vi forventer også klart at se ham til næste år. Lige så god som Torben den Nye har været, og med lige så meget kage til, når vi giver. Tak. Kostymedesigner Mama Kay. Tak for det. Og tak fordi I kom rigtig mange, det er vi virkelig glade for. Hvis du skal sige noget, så skal du sige. Nå. Så skulle jeg sige, så går der lige 5 minutter, mens vi rydder op. Og så lukker barnet op herude. Har vi aftalt, at det er Emil, der skal sige, hvad der skal sige? Så.